følelse. Kunne betale en følelse, som var lidt sådan finanskriseorienteret. Kunne det? Det kunne også kombineres med det der, du snakkede om tidligere, med de der altså huset med trekanter. Ja. Det synes jeg fandt, det er visuelt også meget stærkt. Ja. Et hus, hvor der er kun trekanter af lille, altså de trekanter af facaden. Mm-hmm. Og så ude for trekanterne, så er det bare lort. Ja. Altså de rum, hvor vinduet står åben. Faktisk, ja. Det der vender ud mod gaden. Ja, velkommen til sættet. Det er her, jeg arbejder, når jeg arbejder som kunstner eller filminstruktør. Men hvad hedder det? Vi i huset bag ved mig, der optager vi lige nu Trekanter af Lykke, som er min midtvejsfilm fra 18 Frames. Vi har lige lavet en scene, hvor... hvor Hanne skal, hvad hedder det, tage opmærksomheden fra Birgitte og Else, som er hendes naboer. Han er filmens hovedkarakter. Hun skal simpelthen tage deres opmærksomhed ude på vejen, fordi at Carsten i mellemtiden skal smule et maleri fra hoveddøren over i bilen, så skal Hanne sørge for, at Else og Birgitte kigger på hende. Jeg tror, altså sådan som jeg havde tænkt på det, så starter vi herinde, sådan ja. Kun tager dem, ja. Og så kommer vi ud. Helt sikkert. Og så kører vi bare sådan lige stille ud. Ja. Så lader vi Hanne gå. Ja. Gå ud. Og så samler vi den op derudefra. Ja. Det er meget, meget simpelt. Men det er straks. Straks med at komme til stedet, når vi kommer ud på vejen. Hanne, hej med dig! Og så hun siger, Henrik går helt bankerot med sit IT-hjem. Og så holder vi bare øjekontakten. Og så Elton kan godt være sådan lidt forvirret over det. Ja, fordi at hun skal have hunden med sådan. Ja, ja, lige præcis. Sådan. Ja, hun vil gerne følge med, men også gerne se min reaktion på Henrik-historien. Men jeg bliver bare ved med at sådan, og I begynder bare at gå. Og så når jeg stopper, så stopper I. Ja. Okay, så stopper vi. Ja, huset der. Hvordan var det? Kæft, det er godt. Lige en gang til. Umiddelbart, så tænkte jeg bare, det holder. Jeg kunne sagtens se det for mig. Jeg synes, det var godt med manuskript. Bilen, vi kørte sammen herover og snakkede om, at der er helt klart noget på hjerte. Man kan mærke, at det er en historie, som Jan, og det har han også fortalt os, Jan, at det er noget, han forholder sig til selv og har nogle oplevelser med selv, og han vil gerne fortælle det her. Det billederne er meget tydelige, altså, ja. Når man læser dem, det står tydeligt fra. Så når de går ud i de der trekanter, så skal de have det der tøj på, og så har de altså sådan for eksempel, at de skal spise deres morgenmad, fordi det er det tidspunkt, hvor folk de kigger mest ind af deres vindue. Status er, at vi er overskredet tiden på grund af hvad, Mathilde? Ikke på grund af mig.
på grund af, jeg tror bare, vi skyder skylden på Christian. Det var ham, der skal styre på det.